Og det er mig en stor glæde at kunne byde velkommen til alle pensionistforeningens medlemmer, altså hele vores eget lille univers. Det er første gang, jeg kan sige velkommen til alle medlemmer, både øst og vest for Storebælt. Vi er meget spændt på, om vi også kan klare teknikken. Jeg får jo hjælp her i DJØF, men jeg håber, det går for os alle sammen. Bestyrelsesmedlem Ellen Breinbæk har formidlet kontakten til dagens foredragsholder, og jeg vil give ordet til Edel, som vil introducere foredragsholderen, og også vil styre spørgsmålene, som der sikkert kommer mange af. Jeg ønsker jer alle en god fornøjelse, og igen tager jeg glad for at kunne byde velkommen til jer alle. Velkommen. Og jeg siger tak, fordi jeg får lov til at byde velkommen til kandidat og Ph.D. i astrofysik, Michael Lindengørende. Til daglig arbejder Michael som astrofysiker og chefkonsulent på Institut for Rumforskning og Teknologi ved Danmarks Tekniske Universitet, DTU Space. Hans forskning handler blandt andet om universets opbygning og udvikling, men også om de trusler, der kommer ude fra rummet. Udbrud på solen, for eksempel asteroider og kometer, der kan ramme jorden, samt udfordringen med rumskrot, det er et nyere fænomen. Michael Lindengørende er et af de mest kendte ansigter i Danmark, når det drejer sig om astronomi og rumfart. Det er ofte ham, radio og tv tager fat i, når nye og komplicerede fænomener skal forklares for befolkningen. Så der er sikkert rigtig mange af jer, der allerede har set og hørt nogle foredrag. Der vil være mulighed for undervejs at stille spørgsmål og med Q&A og eventuelt undervejs, men der kan også stille spørgsmål efter foredraget, hvis der bliver tid til det. Og hermed giver jeg ordet til Michael Lindengørende. Værsgo. Tak for det, Edel. Og mange tak for invitationen til at komme her i dag og tage på en rejse ud i universet, hvor vi skal rejse hele vejen fra universets fødsel, det vi kalder Big Bang, og frem til nutiden og se på nogle af de fænomener, vi studerer i universet, blandt andet de mystiske sorte huller. Det er jo sådan, at når vi kigger op på stjernehimlen, så ser vi det her tindrende mylder af stjerner, særligt hvis vi befinder os langt væk fra byens forstyrrende lys. Himlen ser ud som om, at stjernerne i virkeligheden er lys, der er klistret fast på en stor kugle. Men i virkeligheden kigger vi ud i et tredimensionelt og i virkeligheden også kæmpestort, måske endda uendeligt stort univers. Rumforskningen og astrofysikken har gjort det muligt for os at studere universet og fravriste universet rigtig mange af dets hemmeligheder. Og det, jeg skal gøre i dag, det er selvfølgelig at delagtiggøre i nogle af de fund, man har gjort, nogle af de opdagelser, der er blevet gjort, men også fortælle jer om nogle af de mange åbne spørgsmål, som vi stadigvæk arbejder med. Se, alle rejser, de starter jo hjemmefra. Vores hjem i universet er planeten Jorden. Vi tænker ikke over det, men Jorden er jo i virkeligheden et rumskib. Det kredser om solen en gang på et år med en hastighed på mere end 100.000 km i timen. Samtidig drejer Jorden om sig selv en gang på knap 24 timer. Vi opfatter vores hjem i universet som sådan, kan man sige, meget mangfoldigt, da der er store bjerge, dybe dale osv. I virkeligheden så er Jorden en overraskende glat kugle. Hvis vi ser på det højeste punkt, Mount Everest, og det dybeste punkt, Marianergraven ude i Stillehavet, det er en forskel på ca. 20 km. Sammenlignet med Jordens størrelse, Jordens diameter, som er knap 13.000 km, ja, så er den ujævnhed faktisk så lille, at en billiardball, den faktisk vil være mere ro. Så vi bor faktisk på en kugle, der er mere glat end en billiardball. Vi synes jo, at Jorden er fantastisk våd. Når vi ser på billeder af Jorden, så ser vi, at Jorden er dækket af mere end 70% flydende vand. Det er også det, der formentlig er årsagen til, at vi overhovedet er her, at livet er opstået på Jorden. Men i virkeligheden så er Jorden ret beset ganske knastør.
Den samlede masse af jordens vand er kun ca. 0,5 promille af jordens samlede masse, og det betyder faktisk, at jorden er mere tør end frysetør kaffe. Men fordi vandet har været så elskværdigt at lægge sig på jordens overflade, ja, så kan vi formentlig takke for, at vi er her den dag i dag. Jorden er en planet ud af en familie på i alt 8 planeter i vores solsystem. Det er solens system. Solen er kæmpestor og meget tung, selvom den kun består af de letteste grundstoffer, brint og helium. Cirka 75% brint og 24% helium og en lille del, knap 1% af de tungere grundstoffer. Solen udgør 99,85% af alt stof i solsystemet, og resten er stort set fordelt på de to store planeter, Jupiter og Saturn. Så vi, Jorden, vi er bare lidt perleral i indkørslen, kan man sige. Her ser vi solsystemets 8 planeter i den rigtige rækkefølge. De inderste 4 er Merkur, Venus, Jorden og Mars, og de ydre planeter Jupiter, Saturn, Uranus og Neptun. De 4 inderste kalder vi for stenplaneterne, de jordlignende planeter. De har alle en kerne af jern og en kappe af sten, og nogle af dem, Jorden, Venus og Mars, har også en atmosfære. De ydre planeter kalder vi for gaskæmperne. De har enorme mængder af gas og måske også en fast kerne. Udover planeterne, så har planeterne måner. Merkur og Venus har ingen. Jorden har en enkelt, nemlig vores egen måne. Mars har 2 små måner, ikke særlig store. Phobos og Deimos, det er græsk og betyder skræk og rædsel. Formentlig indfangede asteroider. Jupiter har 79 kendte måner, og Saturn ligger på førstepladsen med 82 kendte måner. Uranus og Neptun har henholdsvis 27 og 14. Udover planeterne har vi også 5 dværgplaneter i vores solsystem. Ceres, som ligger i asteroidebæltet mellem Mars og Jupiters baner, og i den ydre del af solsystemet har vi dværgplaneterne Eris, Haumea, Makemake og Pluto. Vi finder formentlig flere dværgplaneter i vores solsystem, men planeter opdager vi nok ikke flere af, selvom der har været snak om en 9. planet, der kredser i de aller yderste dele af vores solsystem. Tilbage til vores billede af stjernehimlen. Når vi kigger op på himlen, så ser vi et mylder af stjerner. Hvis man befinder sig et helt mørkt sted og har vendet sine øjne til mørket, så kan man med det blotte øje se sådan omkring 3.000 stjerner på himlen. Alle stjerner, man kan se på himlen, de hører til Mælkevejen. Vi tænker mest på Mælkevejen som det lysende bånd, der går hen over himlen, som man også ser på billedet her af vinterens stjernehimmel. Men alle stjerner hører til Mælkevejen. Mælkevejen er vores stjerneby, vores galakse. Hvis man sætter billeder sammen taget fra hele jordkloden, så kan man få sig et billede af, hvordan Mælkevejen ser ud. På billedet her har vi Mælkevejens centrum midt i centrum, og Mælkevejens centrum ligger i retning mod stjernebilledets skytte. Udover stjerner, så kan man også se, at der er områder, hvor der ser ud til at mangle stjerner, men det er faktisk ikke, fordi der mangler stjerner, men fordi lyset fra stjernerne blokeres af store skyer af gas og støv. Når man som astrofysiker taler om støv, jamen så taler vi ikke om de nullermænd, der normalt ligger hjemme under sofaen, men vi taler om klumper af kulstof og silicium, der dannes i atmosfæren på gamle, kølige stjerner. Vi ved ikke præcis, hvordan Mælkevejen ser ud, fordi vi bor selv inde i Mælkevejen og har derfor ikke mulighed for at på den måde tage et billede af den. Men ved at kigge på bevægelsen af gas og stjerner i Mælkevejen, har vi alligevel lavet et kort over, hvordan vi tror Mælkevejen ser ud, hvis vi kunne flyve ud af den. Mælkevejen er det, man kalder en spiralgalakse, fordi stjernerne ikke ligger jævnt fordelt i den skive af gas og støv, som Mælkevejen udgør. De ligger i en spiralmønster, som skyldes, at der er tæthedsbølger i den her skive af gas og støv, hvor gassen bliver presset sammen, så lysstjerner bliver flyttet, som løbende opstår og udvikler sig. Så vi kan se på tegningen her, så er der i spiralarmen en tendens til et meget blåligt lys, fordi unge varme stjerner lyser op med en blå farve, mens de centrale dele af Mælkevejen, de lyser med gulligt skær, fordi man her typisk ser gamle rødlige stjerner. Mælkevejen er afstandsenhed. Det er den afstand, lyset rejser med på et år med sin hastighed på næsten 300.000 km i sekundet. Så et lysår er 9,5 millioner kilometer. Så 100.000 af dem er altså ikke noget, man lige klarer en søndag eftermiddag på en budcykel. Solsystemet med Jorden og de øvrige planeter ligger, som man kan se på illustrationen her, cirka halvvejs fra Mælkevejens centrum og ud mod kanten. Udover stjerner og gas og støv, og det er gassen, som stjernerne bliver født af, indeholder Mælkevejen også en meget stor del af det, vi kalder mørkt stof.
Mørk stof er, som navnet antyder, noget, der ikke lyser, og vi ved ikke præcis, hvad det mørke stof er, men dets eksistens er blevet påvist ved forskellige former for undersøgelser. Her ser vi et billede af mørk stof. Ja, det er meget for sjov, men det mørke stof er netop kendetegnet ved, at det ikke udsender lys. Men vi kan se det, fordi det har tyngdekraft og påvirker sin omgivelser med tyngdekraften. Når man kigger på en galakse, så kan man måle, hvordan galaksens stjerner de bevæger sig. Det kan man, fordi stjernernes lys det bliver ændret afhængig af, om stjernerne er på vej hen imod os eller væk fra os. Så den del af galaksen, der bevæger sig ind imod os, der vil stjernernes lys blive en lille smule mere blåt, og dem, der er på vej væk fra os, der vil stjernernes lys blive en lille smule mere rødt. Det er det, vi kalder for Doppler-effekten, noget som vi også kender fra lyd, hvis vi står ved vejen, og der kommer en ambulance forbi. Tonehøjden vil være højere, når ambulancen er på vej hen imod os, og mørkere og dybere, når den er på vej væk fra os. Simpelthen fordi lydbølgerne på vej hen imod os bliver presset sammen, svarende til en højere frekvens og dermed en højere tone. På vej væk bliver bølgerne strakt ud, svarende til en lavere frekvens og dermed en dybere tone. Det samme sker for lys, men her er det altså lysets farve, som det handler om. Og der kan man se, at man kan måle bevægelsen af stjerner, når de er på vej hen imod os og væk fra os, og dermed studere sådan en spiralgalaxes rotation. Da man begyndte på de her undersøgelser for efterhånden en del år siden, så havde man regnet med, at stjernerne i sådan en galakse ville bevæge sig nøjagtigt ligesom planeterne i vores solsystem, hvor vi ifølge Keplers love har en lavere rotationshastighed, jo længere væk man kommer fra solen. Så man skulle forvente, at stjernerne, der ligger langt væk fra en galakses centrum, de bevæger sig langsommere end dem, der ligger tæt på. Men sådan er det ikke. Ligegyldigt hvilken afstand de her stjerner ligger i, så har de cirka den samme hastighed. Og det betyder i praksis, at de faktisk burde for længst være fløjet ud af galaksen, fordi de har for meget fart på. Men det gør de ikke. Og den forklaring, man er kommet frem til, det er, at udover det, man kan se med galaksen, altså stjerner, gas og lys, ja, så er der altså også en meget stor mængde af mørkt stof, som i sin tyngdekraft holder fast i stjernerne og giver dem den her usædvanlig høje hastighed. En anden måde at afsløre det mørke stof på, det er ved at kigge på store samlinger af galakser, det som vi kalder for galaksehobe. Det her billede viser en galaksehobe ved navn Abel 2218. Alle de gule klatter på billedet hører til den her galaksehobe. Og det man også kan se på billedet, det er små buer af lys. Det er i virkeligheden galakser, der ligger bagved galaksehoben. Og når lyset passerer forbi galaksehoben, så vil lyset blive forvrænget af tyngdekraften. Einstein har lært os, at tyngdekraft er en krumning af rummet. Og ved at kigge på de her buer af lys, så kan vi både studere fjerne objekter, fordi lyset bliver fokuseret, men vi kan også finde ud af, hvor tung den her galaksehob er. Og man kan se, at sådan en galaksehob faktisk den er meget tungere, end når man ser, hvor meget lys der kommer fra den, altså hvor mange stjerner, hvor meget gas og hvor meget støv der er. Både for enkelte galakser og for galaksehobe, der er det faktisk sådan, at omkring 85-90% af sådan et objekt består af det her usynlige mørke stof. Som sagt ved vi endnu ikke, hvad det mørke stof er, men der er forskellige teorier. En af de mest populære er, at det er en eksotisk partikel, som er blevet dannet helt tilbage ved universets fødsel, det vi kalder for Big Bang. Det man kalder for WIMPs, som står for Weakly Interacting Massive Particles, altså svagt vekselvirkende tunge partikler. Men vi mangler stadigvæk eksperimenter, der viser os, hvad det mørke stof egentlig er. Dette er et af de allerdybeste billeder, der nogensinde er blevet taget af universet. Det er taget af det, der hedder rumteleskopet Hubble, som er et af vores bedste teleskoper til at studere universet, i hvert fald på nuværende tidspunkt. Billedet er taget af en meget lille del af himlen, hvor man ikke ser noget med øjet eller med en almindelig kikkert. Men ved at kigge på det her område på himlen med en samlet eksponeringstid på omkring 12 døgn, har man fået det her billede fra. Det, man ser på billedet, det er 10.000 klatter, hvor tre af dem er stjerner, der hører til Mælkevejen, men alle de øvrige er individuelle stjernesystemer, altså galakser, ligesom vores Mælkevej. Jo længere galakserne ligger væk, jo længere tid har lyset været undervejs, og jo længere ind i fortiden ser vi på dem. Lysets hastighed gør, at vi faktisk kan tage på en tidsrejse ved at se på sådan et billede og studere universet, som det så ud i de tidligere tider. Nogle af de allerfjerneste objekter, man ser på det her billede, der har lyset været undervejs i næsten 13 milliarder år. Det er grænsen af det, som vi kalder for det synlige univers. Mange efterbløden af universets fødsel, hvis man har en helt almindelig transistorradio og indstiller på en kanal, hvor der ikke er en radiostation, så vil man høre den her karakteristiske svage væsen, hvid støj. 1% af den hvide støj, det er efterbløden fra Big Bang.
Ved at lave detaljerede observationer af efterglødet, har vi faktisk kunnet fastlægge universets rammelovgivning. Når man siger, at Big Bang-teorien er en teori for universets opståen, så er det ligesom så meget andet falsk varebetegnelse. Det er det faktisk ikke. Og grunden til, at vi ikke kan sige, hvad der skete i selve Big Bang, og slet ikke, hvad der skete før Big Bang, det er illustreret på den her figur her. Det viser, groft sagt, udviklingen af universet fra en tid, meget, meget, meget kort tid efter Big Bang og frem til i dag. Det er det, man kalder en logaritmisk skala, som I kan se ude til venstre. Og et sekund, det er cirka sådan omkring en fjerdedel fra bunden af figuren. Så i den her figur, der er det første sekund af universets historie, det der er interessant, og resten, det er lidt trivialiteter. Det, det handler om, det er de fire naturkræfter. Vi kender fire kræfter i naturen. Det elektromagnetiske, som vi øvrigt i år fejrer 200 år for, at H.C. Ørsted opdagede. Den svage kernekraft, den stærke kernekraft, og så tyngdekraft. Elektromagnetismen, ja, det er elektricitet og magnetisme. Den stærke kernekraft er det, der holder atomkernerne sammen. Den svage kernekraft er det, der styrer blandt andet radioaktivitet. Og så er der tyngdekraften, som styrer universets udvikling på stor skala. Som det fremgår af figuren, når man går tilbage i tiden og dermed op i temperatur og energi, så kan man se, at kræfterne en efter en smelter sammen. Og det er sådan, at vi i dag har fysiske teorier, der beskriver en kombination af både den elektromagnetiske, den svage og den stærke kernekraft. Men tyngdekraften er det endnu ikke lykkedes at få med. Vi mangler det, man populært kalder en teori om alting, som på den måde gør det muligt for os at sige, hvad der skete i Big Bang og eventuelt før Big Bang. Før vi får knækket den nød, og det kan man sige, det er moderne fysiks hellige gral, så har vi altså ikke mulighed for at sige noget meningsfyldt om, hvad der skete, dengang universet blev født. Men kun fra det øjeblik, universet var blevet født, og så videre frem til i dag. Den her figur her, den illustrerer forskellen på universet som helhed, og så det, vi kalder det synlige univers. Jeg sagde før, da vi så det flotte billede, som Hubble har taget, at de fjerneste objekter, vi kan se, de har, der har lyset været undervejs i omkring 13 milliarder år. På figuren her, hvor man kan sige til venstre, der taler vi om noget, der skete tidligere i univershistorie, og til højre noget, der sker nærmere i dag. Hver sort prik repræsenterer en galakse, og vi kan lege, at vores galakse Mælkevejen, det er den sorte prik i midten af firkanten. Man skal så forestille sig, at firkanten fortsætter uendeligt i alle retninger. Men det er sådan, at da universet blev født, der var vores synlige univers uendeligt lille. Men efterhånden som tiden går, så kan vi se en stadig, stadig større del af det uendelige univers. Det er den grønne boble. Den vokser altså med tiden, og vi kan se en stadig større del af universet. I mellemtiden bliver universet altså strakt i alle retninger. Og det ser ud som om galakserne bevæger sig væk fra hinanden. Jeg siger helt bevidst, ser ud som om de bevæger sig væk fra hinanden. For det er ikke en bevægelse. Universets udvidelse er ikke en bevægelse, men en strækning af tid og rum. Og det der er pointen, det er, vi sidder på Mælkevejen, og det ser ud som om alting bevæger sig væk fra os. Hvis vi nu befandt os på en anden galakse, så ville det se ud som om, at det var os der, der sad stille, og alt andet, inklusive Mælkevejen, der bevægede sig væk. Så det er virkelig en illusion, som skyldes af universet, det udvider sig. Det er også derfor, at når det ser ud som om, at de fjerneste galakser bevæger sig væk med flere gange lysets hastighed, ja, så er det altså en illusion, fordi det ikke er en bevægelse. Spørgsmålet er så, vil den grønne boble vinde, eller vil universets udvidelse? Lige nu, der ser universets udvidelse til at gå hurtigere og hurtigere. Det accelererer. Og det skyldes noget, som vi kalder for mørk energi. Mørk energi ser ud til at virke som en frastødningskraft, der får universets udvidelse til at gå hurtigere og hurtigere. Og det udgør ca. 70% af universets samlede energitilbud. Det mørke stof, som vi talte om før, udgør ca. 25%. Det vil sige, at 95% af universet udgøres af noget mørkt, som vi ikke ved, hvad er. Og kun 5% udgøres af det, som vi alle sammen kender, nemlig de atomer, som vi alle sammen er bygget op af. Den mest banebrydende opdagelse inden for udforskningen af universet er i virkeligheden studierne af efterglødet fra Big Bang, den kosmiske mikrobølgebaggrund. Den blev opdaget i 1964 af de to herrer her, Arno Penzias og Robert Wilson. Og ja, de ligner FBI-agenter, men sådan så radioastronomer altså ud i midten af 60'erne. De havde fået lov til at lege med den her antenne, som stod og stadigvæk står på Bell-telefonlaboratoriernes forsøgsstation, lidt uden for Homestead i New Jersey, syd for New York. Antennen var dengang i 60'erne en af de mest følsomme radioantenner i verden, og de ville gerne bruge den til at studere Mælkevejen. De fik en masse støj i antennen og kunne ikke forklare, hvor den kom fra. De opdagede, at der var en duefamilie, der havde bygget rede ind i antennen, og de fik det fjernet og fik den renset for duemøg, men der var stadigvæk støj, og støjen kom fra hele himlen.
Senere fandt man ud af, at det, som Dempsey og Wilson havde fanget med antennen, det er den her svage støj, som kommer fra ekkoet fra universets fødsel fra Big Bang. Sidenhen er den her stråling blevet studeret i detaljer, og det studeres bedst med satellitter i rummet, fordi jordens atmosfære forstyrrer med sit indhold af vanddamp. Satellitten her, der hedder Cosmic Background Explorer, blev opsendt af NASA i 1989, og den slog fast med overvejende sandsynlighed, at den stråling, der kommer fra hele himlen, ja, den er simpelthen eftergløden fra universets fødsel, fra Big Bang. Det kan man se, fordi strålingen følger den strålingslov, som blev opdaget af den tyske fysiker Max Planck i år 1900. Siden COBE-satellitten har vi også i Danmark været involveret i den her forskning. Satellitten her hedder Planck og er netop opkaldt efter den tyske fysiker Max Planck. Den blev opsendt i 2009 og lavede de til dato mest nøjagtige målinger efter gløden fra Big Bang, som nogensinde er blevet lavet. Danmark var ansvarlig for satellitens teleskop, der blev bygget i kulfiber. Der var desværre ingen danske virksomheder, der var i stand til at byde ind på opgaven, men dansk forskning har stået for missionen, og Danmark har finansieret det. Derfor fik vi også fuld adgang til de meget vigtige observationer fra Planck-satellitten. Her kan vi se teleskopet, da det var under afprøvning på det hollandske testcenter STEC, der ligger som en del af det europæiske rumsamarbejde. Opsendelsen fandt sted i maj 2009. Jeg har selv været involveret i den her mission, siden jeg skrev speciale, som var med til at få udvalgt den her mission i 1995. Og missionen blev først endelig afsluttet i 2018, altså for 2 år siden, da alle data blev offentliggjort. Det her, det er et af de væsentlige resultater for Planck-missionen. Det viser hele himmelkuglen i en projektion, som man også kunne forestille sig, at man ville vise hele jordkloden. Her er det altså hele himlen, hvor vi har valgt Mælkevejen som ækvator. Alt, hvad vi ser på billedet her, som er blåt og hvidt og lilla, det er radiostøj fra Mælkevejen. Og det er super interessant, hvis man gerne vil studere Mælkevejen, men det, vi er interesseret i, eller var interesseret i, det er i virkeligheden det røde bagtæppe, fordi det er eftergløden fra Big Bang. Så der blev gjort store anstrengelser for at fjerne strålingen fra Mælkevejen, aflevere det til de mennesker, der studerer den, så vi andre kunne komme i gang med at lave rigtig videnskab. Resultatet ser vi her, og det vi ser her, det er meget, meget små ujævnheder i den stråling, der blev sendt afsted kort tid efter Big Bang. Det er med andre ord et øjebliksbillede af universet, ca. 380.000 år efter universet det blev født. Og ved at studere de her ujævnheder, kan vi sige med meget stor præcision, hvad det er for type univers, vi bor i. For at studere det her, så kan man sige, at man kan ikke bare få noget ud af ved at kigge på det her billede, men man kigger på, hvor meget ujævnhed der er på forskellige vinkelgrader på himlen. Det bliver fremstillet på en figur her, og detaljerne er som ikke så vigtige. Det, der er interessant her, det er, at vi har vores målinger, som er de blå prikker, og vi har den røde streg, som er den teoretiske model, vi har for, hvordan universet er opbygget, som grundlæggende set har 6 forskellige værdier, som man kan variere med. På højre side af den stiplede linje kan vi se, at der er en næsten hysterisk god overensstemmelse mellem den teoretiske model og observationerne. Lidt mere rodet ser det ud på venstre side, og det skyldes til dels, at vi kun har studeret universet fra én position med vores Planck-satellit. Hvis man nu kan have flyttet den rundt mange steder i det uendelige univers, så ville man givetvis også kunne have fået målingerne lavet meget præcist her. Der er dog en systematisk afvigelse, et lille dyk ved omkring 6 vinkelgrader på himlen. Og det er, som man som fysiker vil sige, signifikant. Det vil sige, det er ikke noget, der bare kan forklares som støj. Og vi ved ikke, hvor det kommer fra. Dataen har nu været offentlige i 2 år, og der er heller ikke andre, der kunne komme med en god forklaring. Og nu er jeg selv eksperimentalist som baggrund, og når jeg ser den slags, jamen, så er min umiddelbare reaktion, det er jo, at det er nok fordi, vi har lavet en fejl ved vores målinger eller vores databehandling. Fordi man har sin fine observation, man har sin teoretiske model, og hvis de er i perfekt overensstemmelse, ja, når man trækker den ene fra den anden, så burde der ikke være noget tilbage, men der er signifikante afvigelser. Så det kan være det, man kalder en systematisk fejl, det kan være problemer med målingen. Ingen har endnu kunne gennemskue, hvad det kunne være, men det kan potentielt set også være nøglen til grundlæggende, fundamental ny fysik. Det afslutter lidt temaet om Big Bang, og som det forhåbentlig fremgår, så er der jo lang vej igen. Vi ved faktisk ikke, hvad der skete i selve Big Bang, fordi vi endnu ikke har en teori, der forener alle 4 naturkræfter. De observationer, vi har vist os, at der er brister i vores forståelse.
Derudover ved vi endnu ikke, hvad mørk stof og mørk energi er, som altså udgør 95 af universets energitæthed. Så der skulle nok være arbejde til en enkelt astrofysiker i et par dage nu, skulle jeg helt at sige. Men her vil vi så lige høre, om der skulle være nogen ude hos jer, der har nogle spørgsmål. Jeg kan se, der ikke kommer noget ind på Q&A, men er der nogen, der har nogle spørgsmål til Big Bang, inden vi går videre? Det ser ikke ud til at være tilfældet, men hvis der dukker nogle spørgsmål op undervejs, så kan vi tage dem senere. Næste ting, jeg gerne vil tale om, det er måske også et af de helt store spørgsmål, og det er det. Udover hvor kommer universet fra, et spørgsmål er, findes der liv andre steder i universet? Og det har selvfølgelig sådan meget eksistentialistisk præg. Hvorfor? Eller er vi alene i universet? Er vi virkelig de eneste, der eksisterer i et meget stort, måske uendeligt stort univers? Men måske mere praktisk er der faktisk et andet grund til, at spørgsmålet om liv i universet er interessant. Nemlig, at vi grundlæggende set ikke ved, hvad liv er. Vi har ikke en klar operativ definition på, hvad det vil sige, at noget er levende. Når jeg siger operativ, så mener jeg noget, man i princippet kunne programmere ind i en rumsonde, så den kunne tage ud i rummet og lede efter livet. Tilpas til atmosfære. Statistiske beregninger baseret på observationer fra Kepler og andre satellitter fortæller os, at der i Mælkevejen, hvor der antages at være ca. 200 milliarder stjerner, der antages der at være i hvert fald 300 millioner planeter, der minder om Jorden og ligger i deres stjerners beboelige zoner. Så hvis det er forudsætningen for, at der opstår en eller anden form for liv, ja, så skulle der være gode muligheder. Det er som sagt noget, der skal studeres nærmere med den kommende generation af teleskoper, både på Jorden og i rummet. Når vi studerer planeterne, så kan vi bruge forskellige trick. Den her planet, som hedder K2-18b, ikke et særligt lækkert navn, men sådan er det med katalogbetegnelser, der har man netop studeret planetens atmosfære, og det kan man gøre, fordi planeten passerer ind foran sin stjerne. Når lyset fra stjernen går igennem planetens atmosfære, afsætter den karakteristiske fingeraftryk. Og det har faktisk betydet, at man har kunne finde ud af, at den her planet, den har en atmosfære, som indeholder vanddamp. Det kan betyde, at det faktisk er en planet, som har flydende vand på overfladen, måske endda oceaner. Noget, som også fremtidige undersøgelser måske vil kunne understøtte. Det her, det er en illustration af en planet, som kredser om solens nærmeste nabostjerne. Proxima Centauri, som er en lille stjerne, der er meget svagere og meget mindre energirig end vores stjerne solen. Men alligevel ligger denne her planet, der hedder Proxima b, i stjernens beboelige zone. Dog meget tættere på, så vi kan se her sammenlignet med Merkurs bane, fordi stjernen som sagt udsender langt mindre energi end vores. Det her det er en kunstners forestilling af, hvordan det ser ud på Proxima Centauri b. Og man kan sige, det er vores nærmeste nabostjerne. Har vi på nogen måde mulighed for måske at kunne sende rumsonder derud? Med nuværende teknologi, så rejser vores rumsonder så langsomt, at det vil tage mange, mange tusind år at komme ud og besøge Proxima Centauri og dens planet. Men der findes faktisk idéer om, hvordan man kunne komme ud og besøge og studere planeten direkte. En af idéerne handler om at bygge det, man kalder for lasersejl. Små, meget tynde sejl med en lille rumsonde monteret, ikke større end en mikrochip, hvor man så skyder på det her sejl, når først det er sendt ud i rummet, med en meget, meget kraftig laser. Laseren vil kunne få sejlet accelereret op til en hastighed på måske en tredjedel af lysets hastighed. Og med en tredjedel af lysets hastighed vil rejsen til Proxima Centauri, der ligger ca. 4,2 lysår fra Jorden, tage rundt regnet 13 år. Så med lidt tid til at accelerere op, så kan sådan en rejse gennemføres på, lad os sige, omkring 15 år. Det vil så tage radiosignalerne cirka godt 4 år om at komme tilbage til Jorden, men altså inden for 20 år vil man faktisk med sådan en mission kunne få nærbilleder og målinger af en planet, der kredser om vores nærmeste nabostjerne. Dette er et projekt, der lige nu kører i privat regi, som det man kalder Breakthrough Starshot, som er finansieret af den russiske rigmand Yuri Milner. Om det her vil lykkes, det er svært at sige, men det er i hvert fald indtil videre vores bedste mulighed for at komme tæt på en exoplanet, altså en planet, der ligger uden for vores eget solsystem. Det afslutter den her del, der handler primært om exoplaneter, og spørgsmålet er, om vi lige har nogle spørgsmål, vi skal tage. Ja, tak. Der er kommet i hvert fald tre spørgsmål, som vi gerne vil have svar på.
Der er en, der siger, hej Michael, min fantasi rækker ikke til at forstå, at vi er en del af Mælkevejen, som jeg mener, du sagde. Ja, det er korrekt. Vi er en del af Mælkevejen. Solen er en ud af ca. 200 milliarder stjerner i Mælkevejen. Og Mælkevejen er så bare en galakse blandt mange, mange milliarder galakser i bare det synlige univers. Så på den måde, så kan man sige, så er vi et lille bitte fnug i det her uendelige univers, men jo stadigvæk fantastiske og unikke, fordi som sagt er det sted, vi bor, altså planeten Jorden, jo indtil videre det eneste sted, hvor vi ved, at der findes liv. Tak for det. Og så er der et spørgsmål fra Eva. Der står, findes mørkt stof kun inde i galakser, eller også i mellemrummet imellem? Det mørke stof er faktisk primært koncentreret i galakser og galaksehobe, faktisk som en form for kosmisk spindelvæv. Så imellem galaksehobene, der er der formentlig ikke særlig meget mørkt stof. Man kan sige, at det mørke stof er i virkeligheden det skelet, som resten af universet er bygget op om. Og det var faktisk det, der blev dannet først, og så kom det lysende stof efter. Okay, tak for det. Og så har Jørgen Rybjerg spurgt, er det overhovedet ønskeligt at finde liv andre steder, når man tænker på, hvor sårbare vi har vist os at være over for selv små ændringer i vores egen mikrobiologi? I hvert fald, når vi taler om eksoplaneter, så er det jo umiddelbart ikke noget liv, der på nogen måde har nogen vekselvirkning med livet her på Jorden. Det er jo en anden sag, når vi taler om liv i solsystemet. For eksempel, så er det jo sådan, at der lige nu er en NASA-robot på vej til Mars, Perseverance, som skal indsamle prøver på Mars, som ved en senere mission skal returneres til Jorden. Og her skal man selvfølgelig være rigtig opmærksom på, at når de prøver kommer tilbage til Jorden, at man sørger for at forhindre, at eventuelt liv, man tager tilbage fra Mars, ikke kunne have en skadelig effekt på vores økologi og livet her på Jorden. Tak for det. Og så har vi en anonym attendee, som det hedder. Når man ser på nattehimlen, er det rimelig sikkert at få øje på de kendte planeter og deres bevægelse. Men hvad med resten af stjernehimlen, som ser mere konstant ud? Men hvordan er det i realiteten? Det vi ser er måske lysår væk. Eksisterer det fortsat, eller hvordan? Det er fuldstændig rigtigt. Vi ser jo ikke stjernerne, som de ser ud nu. Vi ser sådan set ikke noget, som de ser ud nu, ikke engang her i lokalet, men der er afstanden bare så kort, at vi opfatter det som om, at det er samtidig. Jo længere væk objekterne ligger, stjerner, galakser, desto længere tid ser vi tilbage i tiden. Så der kan være stjerner, der er forsvundet, de kan være eksploderet som supernovaer, men tidsskalerne er typisk så lange, at det ikke er noget, der ændrer sig meget hurtigt. Så når man står for eksempel og kigger på Andromeda-galaksen, der er det fjerneste objekt, man kan se med det blotte øje, der har lyset rejst i 2,5 millioner år. Men den eksisterer altså stadigvæk, fordi stjerner har typisk livscykluser, som varer mange millioner, milliarder af år. Men stjernerne bevæger sig også, og det er bare fordi stjernens bevægelse ser ud til at gå langsomt i forhold til et menneskes liv. Men hvis vi hoppede i en dybfryser og blev tøet op om 100.000 år, så ville vi komme ud, og så ville vi slet ikke kunne genkende stjernehimlen, fordi så ville stjernerne have flyttet sig så meget, at vi overhovedet ikke kunne genfinde nogle af de mønstre, vi ser på himlen i dag. Godt svar. Tak for det. Nu kom vi vist igennem de spørgsmål, der er kommet indtil videre. Der er kommet et mere for jer ved. Og det er Philip, der siger, hej Michael. Men jeg kan ikke se spørgsmålet. Nå ja, hvordan får man hastigheden sat ned igen på rumfartøjet med sejlet? Det er ikke planen, at man sætter hastigheden ned igen, så man vil flyve forbi Proxima Centauri og dens planet med en hastighed på en tredjedel af lyset. Så det gælder om at time den indsamling af data meget præcist, så man ikke ender med at få billeder uden noget som helst på. Ja, okay. Tak for det. Så var der ikke flere spørgsmål i denne omgang. Nej, så går vi videre. Og her har vi så vores rumteleskop Hubble, som er kredset om Jorden siden 1990, og som er et af de bedste teleskoper, vi har, selvom det er langt fra et af de største teleskoper, vi har.
Hubble har et lyssamlende spejl på 2,4 meter, og nogen husker måske fadæsen, da Hubble blev sendt op i 1990, at det viste sig, at det her meget, meget fine og meget, meget dyre spejl, det faktisk var slebet i en perfekt, men forkert form, så teleskopet faktisk er nærsynet, hvilket jo ikke ligefrem er optimalt, når man skal studere universet. Det kunne heldigvis løses problemet, fordi Hubble er designet til at blive serviceret af rumfærgen, dengang man havde den. Og ved det første servicebesøg i 1993, der gjorde man det, man selvfølgelig gør med nærsynede personer, på med nogle kontaktlinser. Og siden da har Hubble været storleverandør af fantastiske billeder og observationer. Det kan vi se et eksempel på her. Det vi ser her, det er en stor samling af gas og støv, som ligger i stjernebilledet Orion under de karakteristiske tre bæltestjerner. Det hedder Orion-tågen, og Orion-tågen er en stjernefabrik. Her bliver nye stjerner født af den gas, som primært er brint og helium. Når gassen trækker sig sammen og bliver tilstrækkeligt varm, ja, så bliver det til nyfødte stjerner. Grunden til, at gassen den gløder, det er fordi, når stjernerne bliver født, så udsender de energirige stråling, der påvirker den omkring den gas og får den til at gløde. Og den her karakteristiske rødlige farve, det er en karakteristisk farve, der kommer, når netop brintgas bliver påvirket af den slags stråling. I den anden ende af skalaen, der har vi også stjernedød. Vores egen stjerneperson, den forventes at dø om ca. 7 milliarder år. Så ingen grund til at aflyse indboforsikring af den grund i hvert fald. Det vi ser her, det er et eksempel på livet, så vil de kaste de yderste lag af gas ud i rummet. Det er ikke som en eksplosion, men snarere som sådan nogle episoder, hvor gasen langsomt kastes ud og skaber bobler omkring den døende stjerne. Det vi ser her, det er billedet af den såkaldte katteøjetåge. Og katteøjetågen, det er ikke bare en, men to stjerner, som gylper gasbobler ud, og derfor får man det her meget, meget fantastisk smukke, men også fascinerende mønster af bobler, som breder sig ud i forskellige retninger. Så solens skæbne vil blive sådan en gastog, som i et kosmisk set kort periode på måske 5-10.000 år vil bryde himlen set udefra. Det der er et meget, meget smukt eksempel på en galakse. Det er en galakse, som kaldes Malmstrøm-galaksen. Og her ser vi tydeligt, ligesom det blev vist tidligere på den tegning, der var lavet af Mælkevejen, hvordan vi har de her fantastisk smukke spiralarme, som lyser op med unge, varme, nyfødte blå stjerner, mens de indre dele af galaksen er karakteristiske med et gullet skær, fordi vi her primært har gamle, rødlige stjerner. I spiralarmet ser vi også de her mange stjernedannende skyer af gas, der lyser op med deres karakteristiske røde farve, og de her mørke bånd af støv, som altså er slynget ud fra atmosfærerne for kølige stjerner. I højre side af billedet ser man sådan en lysende klat. Det er faktisk en lille galakse, som ligger i nærheden af den store, og de påvirker hinanden med deres tyngdekraft. Det er tyngdepåvirkningen fra den lille galakse, der er med til at sætte skub i dannelsen af nye stjerner i den store galakse. Og endelig, som vi også så på billedet før, en samling af galakser. En såkaldt galaksehob, hvor vi ser mange galakser, der hører sammen, og vi ser de her små buer af lys, som altså er lyset fra bagvedliggende galakser, der bliver forvrænget af tyngdekraften. Noget, der kan bruges både til at studere mængden af mørkt stof i galaksehoben, men også studere de fjerne objekter, fordi deres lys bliver fokuseret, fordi tyngdekraften fungerer som en kraftig gense. Rumteleskopet Hubble har som sagt været i rummet siden 1990, og der er nok ikke mange år tilbage, hvor vi stadigvæk har Hubble, men afløseren er heldigvis på vej. Det ses på tegningen her, og teleskopet kaldes James Webb Space Telescope. James Webb er opkaldt efter den NASA-chef, der var administrator for NASA i begyndelsen af Apollo-projektet, hvor Hubble-rumteleskopet er opkaldt efter astronomen Edwin Hubble. James Webb ser noget anderledes ud, det er et noget større teleskop, og så stort, at man faktisk bare har valgt at lade teleskopet sidde frit ude i rummet, uden at være pakket ind i et rør. Teleskopet skal primært observere det, vi kalder infrarødt lys eller varmestråling, fordi særligt de kolde og støvede områder i både Mælkevejen og andre galakser, hvor nye planeter og stjerner bliver født, ja, der kan lyset slippe ud igennem de gassede og støvede områder og studeres. Det allervigtigste er i virkeligheden, at de aller fjerneste objekter, deres lys bliver strakt ud af universets ydre. Derfor kalder man også det at studere de aller første objekter, der lyser op efter Big Bang. Som jeg nævnte før, så er der altså også jordbaserede teleskoper.
Danmark er medlem af en organisation, der hedder det Europæiske Sydobservatorium, eller European Space, European Southern Observatory. European Southern Observatory er en organisation, der går helt tilbage til slutningen af 50'erne og starten af 60'erne. Danmark har været med siden 1960'erne, og det Europæiske Sydobservatorium bruger på nuværende tidspunkt over 4 observatorier og er i gang med at opbygge en 5. Det er traditionelle observatorier, undskyld, 3 observatorier og i gang med 5. Det oprindelige observatorium ligger på bjerget La Silla, ca. 500 km nord for hovedstaden Santiago. Og så yderligere 500 km mod nord ligger bjerget Cerro Paranal, hvor en af verdens største teleskoper ligger på nuværende tidspunkt. Helt op ved grænsen til Peru på højsletten Caknarantor har man bygget et kæmpestort teleskop, der studerer himlen i en mellemting mellem infrarød stråling og radiobølger, det man kalder for submillimeterstråling. Her ser vi bjergtoppen på Cerro Paranal, hvor et af verdens største teleskoper står. Det hedder meget passende VLT, eller Very Large Telescope, og det består i virkeligheden af 4 store teleskoper, som ses i de her 4 kupler. Der findes også flere mindre hjælpeteleskoper på bjerget og lige ved siden af. Her kan I se et af teleskoperne. Det har et lyssamlende hovedspejl på 8,2 meter, og det er de største spejle, der er blevet lavet i et stykke. Det var europæiske astronomer, der revolutionerede teknologien for at kunne bygge meget store teleskoper tilbage i 1980'erne, fordi de oprindelige spejle til teleskoper var store, massive glasblokke, som til sidst var umulige at fremstille i større størrelser. Men ved at gøre glasset enten meget tyndt eller lave det i flere segmenter, så kan man ved at understøtte det med motorer styret af computere sørge for, at det hele tiden beholder den rigtige form, det man kalder for aktiv optik. Og det har banet vejen for enorme teleskoper som Very Large Telescope. Det næste skud på stammen, det bliver et endnu større teleskop. Det bliver verdens største teleskop, som bliver bygget på en nærliggende bjergtop, der hedder Cerro Amazonas. Det er et teleskop, som får et lyssamlende hovedspejl på 39 meter. Og det bliver ikke et stykke glas, det bliver igen et segmenteret spejl med næsten 800 spejlelementer. Teleskopet her, som bliver verdens største, det kommer til at hedde Extremely Large Telescope. Hvad skulle det dog ellers hedde? Faktisk på et tidspunkt havde man også et studie, der hed Overwhelmingly Large Telescope. Det var et 100 meter teleskop, men der er man ikke helt nået til endnu. Danske Rambøll er faktisk ansvarlig for anlægsarbejdet i forbindelse med bygningen af det her teleskop, som forventes at være klar til drift i 2025, altså om mindre end 5 år fra nu. Og liv andre steder i solsystemet. Og Mars er vores ene naboplanet, Venus er den anden, og Mars er særlig interessant, fordi Mars er den planet, der alt andet lige har lignet Jorden mest. I dag er Mars en kold og tør planet. Den har en tynd atmosfære, der mest består af kuldioxid, altså CO2. Gennemsnitstemperaturen er minus 60 grader, og fordi atmosfæren er så tynd, kan der ikke være flydende vand på planetens overflade. Der er masser af vand på Mars. Det ses blandt andet på som is. Vi kan se her Mars' sydpol, som blandt andet er dækket af helt almindelig vandis, ligesom vores sydpol også er. Men flydende vand på overfladen kan ikke længere lade sig gøre på grund af den tynde atmosfære. Men sådan har det ikke altid været. Undersøgelser med robotter på overfladen af Mars har tydeligt vist os, at Mars tidligere har haft en tættere atmosfære, et varmere klima og vand på overfladen. Det her er en illustration af Mars-robotten Curiosity fra NASA, der landede på Mars i 2012. Både den og de tidligere robotter har tydeligt vist, at der har været flydende vand på Mars. Og Curiosity har også vist, at der formentlig også har været egnede betingelser til liv i form af næringsstoffer, bl.a. sulfater. Det vi kan se her, det er et eksempel på en prøve, som og det vi kan se, der kommer ud. Ja, det er sådan noget tørret der fra en uddekoration. Det er der en rigtig god grund til, fordi det er simpelthen lermineraler. Ler er noget, der dannes i forbindelse med vand, flydende vand. Og som sagt er der klare tegn på, at Mars har været et sted, der potentielt set kunne have været et sted for det. Vi forestiller os ikke sådan store levende organismer, altså deciderede dyr, men primitive organismer, mikrober og bakterier. Og selvom Mars er et ugæstfrit sted i dag, så er det ikke umuligt, at Mars måske stadigvæk har liv. Ikke kun forhistorisk liv, men liv, der måske ikke længere findes på overfladen af Mars, men i undergrunden under Mars' overflade. For at lære noget mere om mulighederne for, at der har været liv, er der netop nu, som jeg sagde tidligere, en Mars-robot på vej. Det er NASA's Perseverance-robot, som skal lande på Mars den 18. februar næste år.
Perseverance skal som den første Mars-robot direkte lede efter tegn på forhistorisk liv på Mars. Der har tidligere været bioeksperimenter på Mars, blandt andet på vikingsonderne tilbage i 1970'erne. Men et instrument på den her robot, der hedder Pixel, som vi har været med til at bygge på DTU Space, skal undersøge, om der findes rester af forstenet bakterieslim. Her på jorden har man blandt andet ved Australien fundet det, man kalder stromatolitter, som netop er sådan noget forstenet bakterieslim, som dateres tilbage til for 3,5 milliarder år siden. Som jeg nævnte tidligere, så senest en milliard år efter solsystemet var blevet dannet, så var der altså liv her på jorden, uanset om det er opstået på vores planet eller ej. Så Perseverance-robotten her vil direkte gå i flæsket på problemstillingen om, har der været liv på Mars? Nu handler det ikke længere alene om at sige noget om Mars' fortid i forhold til vandets historie på Mars, og om Mars har været egnet til liv, men om der har været liv. Perseverance-robotten skal landsættes i et ca. 45 km stort krater, det hedder Jezero-krateret, og det ser vi her en del af. Billedet her er taget fra en rumsonde i kredsløb om Mars, og farverne er falske for at fremhæve nogle af de forskellige mineraler, der findes på overfladen. Det, der er interessant her, det er, at i krateret ser det ud som om, at der har været en flod, der har gnavet sig gennem kanten af krateret og aflejret mineraler inde i krateret. Det er selvfølgelig et sted, hvor man oplagt vil søge efter tegn på en eller anden form for biologi, der har været der. Og det er blevet udvalgt som landingssted for robotten, der som sagt efter planen lander på den røde planet den 18. februar til næste år. Så det gælder om at krydse fingre. Europa er også på vej med en Mars-robot. Den skulle egentlig også have været afsted her i sommer sammen med Perseverance og to andre, en mission fra Kina og en mission fra de Forenede Arabiske Emirater. Men på grund af problemerne med at arbejde effektivt under coronakrisen, ja, så bliver den her robot forsinket. Den kommer efter planen afsted om 2 år, altså i 2022. Den er en del af det, der hedder ExoMars 2020-projektet, og selve robotten hedder Rosalind Franklin, opkaldt efter hende, der opdagede DNA's struktur. Det, der er interessant ved den her robot, det er den sorte kasse, man ser på robottens forside. Det er et bord, der kan bore ned i overfladen på Mars. Til venstre ser vi en testopstilling, hvor man afprøver bordet, og til højre ser vi, hvordan man forestiller sig, det vil se ud, når robotten kommer til Mars. Her kan man se, at den borer ned i en dybde. Den kan bore ned til omkring 2 meters dybde, og allerede i en meters dybde har målinger vist, at der formentlig kan findes vand under overfladen. Der skal man ikke forestille sig sådan en brusende flod af vand, men snarere mineraler med vand bundet til sig. Men det kunne godt understøtte en eller anden primitiv form for liv. Så Rosalind Franklin vil faktisk direkte gå efter at finde svar på spørgsmålet. Ikke bare har der været liv på Mars, men er der liv på Mars? Som jeg nævnte før, så er det sådan, at Perseverance-robotten i sin udforskning af Mars vil indsamle særligt interessante prøver. Hvis man finder tegn på spor efter biologi, så vil man indsamle det i prøvebeholdere, der så vil senere missioner, som er et samarbejde mellem NASA og ESA, skal flyves tilbage til Jorden. Og her skal vi selvfølgelig være meget påpasselige på, at vi ikke får sådan en, som man på fin nudansk kalder det, backward contamination, altså en forurening af Jorden med bakterier fra Mars, hvis de findes deroppe. Solsystemets planet Jupiter er den største planet i solsystemet. Planeten i sig selv er super interessant. Vi studerer den lige nu med NASA-rumsonden Juno, hvor vi også har leveret udstyr til, blandt andet stjernekameraer til navigation. Det, der måske er allermest interessant ved Jupiter, det er den store familie af måner. Som jeg sagde indledningsvis, så er der 79 kendte måner om Jupiter. Mange af dem er meget små, men de fire største har været kendt længe. De blev opdaget af italieneren Galileo Galilei i januar 1610, da han som den første systematisk studerede himlen med sit nybyggede teleskop. Vi ser her de fire måner, Io, Europa, Ganymede og Callisto. Og faktisk er det sådan, at både Ganymede og Callisto, særligt Ganymede, som er den største måne i vores solsystem, er større end planeten Merkur. Den mest interessante af de fire måner er lille Europa. Europa er interessant, fordi der under et tykt lag af is findes et hav af saltvand. Det har man fundet ud af ved at lave målinger af månens magnetfelt. Den her måne burde ikke have et magnetfelt, men det har vist sig, at der under overfladen af is er noget materiale, som er elektrisk ledende. Det bliver ramt af Jupiters magnetfelt, og som hos Ørsted har lært os, når der kommer et magnetfelt i noget elektrisk ledende, så kommer der også en elektrisk strøm, og den skaber et magnetfelt retur. Det har vist sig, at det altså bedst forklares med et ocean, 200 km dybt af saltvand under overfladen. Og når man kigger på billeder af overfladen, kan man også se, at det mest af alt ligner sådan et hav, tilfrosset hav, hvor isen nogle gange er revnet og brudt op og frosset til igen.
Rumteleskopet Hubble har kigget på planeten, undskyld, månen i Europa, mens den passerede ind foran Jupiter. Og det her, det er et billede af månen, der er lagt ind over, men man kan se nederst til venstre, at der ligesom er noget, der skyder ud fra den her måne. Det kan være, fordi der er sprækker og revner i isen, der gør, at noget af vandet kan væve sig hele vejen op og komme ud til overfladen. Det lover godt for fremtidige missioner til Europa, hvor vi vil se efter, at vi kan undersøge og finde ud af, om der måske kunne være en eller anden form for biologisk aktivitet på den her måne. Her er det selvfølgelig ikke solens lys, der leverer energi, men det er simpelthen fordi månen bliver æltet indefra af forskellige tyngdekræfter, eller det vi kalder tidevandskræfter, fra planeten Jupiter. Både Europa og USA har planer om at studere de store måner om Jupiter. Denne her mission, Jupiter Icy Moon Explorer, eller JUICE, skal afsted om ikke så mange år, og tilsvarende arbejder NASA på en mission, der hedder Europa Clipper, som i kredsløb om Jupiter vil studere månen. Det skal bane vejen for fremtidige missioner, hvor vi på et eller andet tidspunkt forhåbentlig kan sende en rumsonde til Europa på det bedst egnede sted for at komme ind under isen, som det er illustreret på den her tegning, hvor man kan forestille sig, at hvis man kommer ind under isen, ja, så er der nogle forskere, der endda mener, at her er det ikke nødvendigvis bare primitivt liv som bakterier og mikrober, vi taler om, men egentlig et makroskopisk liv, altså levende organismer i form af planter og dyr, som kan eksistere, ligesom vi også her på jorden, dybt nede i vores oceaner, dybt nede, hvor man ikke havde regnet med, at der fandtes nogen som helst form for liv, der ser man masser af liv i områder, hvor varmt vand kommer fra vulkansk aktivitet, i det her tilfælde drevet af tidevand. Så det kan være, at Europa måske i virkeligheden er det mest lovende sted i solsystemet til at finde en eller anden form for biologi. Inden vi går videre, så tænker jeg, at vi måske lige skal holde en pause, så vi lige kan tage nogle flere spørgsmål. Ja, der er kommet to spørgsmål mere. Vi har et spørgsmål fra Claus Gila. Han spørger, Big Bang, er der tegn på, at universets ekspansion vil holde op, og eller vender det til at gå baglæns i en sammentrækning? På nuværende tidspunkt, der er der ikke tegn på et omvendt Big Bang, altså det man kalder for et Big Crunch, det lyder som et morgenmadsprodukt, men det er det så ikke. Men vi har den her mørke energi, og den mørke energi, den har den effekt, at den får universets udvidelse til at gå hurtigere og hurtigere. Men man kan sige, at vi ikke ved, hvad den mørke energi er, så ved vi heller ikke, hvordan den mørke energi vil udvikle sig i fremtiden. Og man kunne godt forestille sig, at den mørke energi måske engang i fremtiden vil ændre karakter, så at vi måske alligevel får en sammentrækning. Men som det er for nuværende, så er universets udvidelse noget, der ser ud til at fortsætte, og endda med stadig større hast. Og så er der et spørgsmål mere. Big Bang, ved man, hvad der blev sammentrukket til Big Bang? Eller ved vi kun, hvad der opstod efter Big Bang? Ja, som jeg nævnte tidligere, så ved vi ikke, hvad der skete i Big Bang, og vi ved ikke, hvad der skete før Big Bang. Indtil vi har en teori, hvor vi kan samlet beskrive alle fire naturkræfter, og her er det stadigvæk tyngdekraften, vi mangler, så er vi altså ikke i en situation, hvor vi kan sige noget om, hvad der skete før, og det kommer forhåbentlig på et tidspunkt. Og så spørger Holm. Han spørger, hvordan ser man, at mørkt stof ikke er et eller flere af de grundstoffer, vi kender? Det er simpelthen et spørgsmål om at se på, hvad der er til stede af grundstoffer. Og de karakteristiske ved, at vi kan se, de er der. De almindelige grundstoffer, det er alt sammen noget, som på en eller anden måde giver sig til kende ved en eller anden form for stråling. Hvorimod det mørke stof er karakteristisk ved, at det ikke giver sig til kende med nogen som helst form for stråling, så vil vi have et meget, meget stort problem med at forklare, hvor det kom fra. Så derfor er det den mindst dårlige forklaring, om du vil, at det vi ser, det er altså mørk stof, som i hvert fald ikke er det almindelige stof, som vi kender. Tak for det. Og så var der ikke flere spørgsmål i denne omgang. Godt. Så går vi videre. Og det vi ser på figuren her, det er en tegning af en af de to Voyager-rumsonder, som er de fjerneste objekter, vi har længst væk fra os.
når vi taler om, hvor langt vi er rejst ud i solsystemet. Både Voyager 1 og 2 blev sendt op i 1977 for at flyve ud og besøge solsystemets store planeter, Jupiter og Saturn. Det gjorde de begge to et par år senere, og så var det så heldigt, at Voyager 2 kunne bringes videre til også at besøge de to yderste planeter, Uranus og Neptun. Det gjorde den i henholdsvis 1986 og 89. Men de er altså fløjet videre ud, og er nu begge to fløjet ud af vores solsystem, eller i hvert fald, når vi ser på den del af solsystemet, der er under solens indflydelse, det man kalder for heliosfæren. Lige nu befinder Voyager 1 sig 22,6 milliarder kilometer fra jorden, og Voyager 2 befinder sig 18,8 milliarder kilometer fra jorden. Og der er stadigvæk radiokontakt med dem. Det tager godt nok omkring 21 timer for radiosignalerne at komme fra Voyager 1 ned til jorden, og det tager næsten 19 timer for signalerne fra Voyager 2. Men der er stadigvæk radiokontakt med de her to rumsonder, og de fortsætter altså deres rejse ud i det interstellare rum, som rummet mellem stjernerne. Det er uklart, hvor lang tid vi stadigvæk vil have de to rumsonder. Deres energiforsyning, som er en radioaktiv kilde, vil på et tidspunkt løbe ud. Der kan også opstå tekniske problemer, man kan sige. Det er fantastisk, at de faktisk har været i drift siden 1977, og stadigvæk er gået i nogen stærkere tyngdekraft end objekter, som er lige så tunge. Men man kan komme meget tættere på sorte huller, og dermed opleve deres effekter meget stærkere, end man kan med et tilsvarende objekt. Sorte huller kommer ud af Einsteins generelle relativitetsteori, der er vores teori for tyngdekraften. Og det var den tyske astronom Karl Schwarzschild, som i 1915, altså samme år som Einstein, blev færdig med sin generelle relativitetsteori, der løste ligningerne og beskrev det her, hvordan tyngdefeltet kan se ud om sådan et objekt. Ideen om et sort hul, altså tanken om, man kan lave noget, der er så massivt, at selv lyset ikke kan slippe væk, jamen det blev faktisk lanceret af Robert Oppenheimer, manden med atombomben, og Harald Schneider. I 1939 præsenterede de tanken om det, man kalder for en kollapsar, at når en meget stor tung stjerne ender sit liv i en gigantisk eksplosion, så vil de ydre dele af stjernen selvfølgelig blive slynget ud i rummet, mens de indre dele kollapser og er så tunge, at intet kan stå imod tyngdekraften, så alting bliver presset sammen, så det ingenting fylder, så man får dannet det, vi kalder for et sort hul. Selve begrebet sort hul blev lanceret af den amerikanske fysiker John Wheeler i 1968. Sorte huller, fordi de opsuger alt lys, kan selvfølgelig ikke ses direkte, men de kan lidt ligesom det mørke stof ses, fordi de påvirker deres omgivelser. En af de første kandidater til et sort hul er et objekt, der hedder Cygnus X1, der ses i stjernebilledet Svanen eller Cygnus. Det er en stjerne, der er død som en supernova, men den er ikke alene, den har en marker, en ledsagerstjerne. Og den her stjerne har i løbet af sit liv pustet sig op, og nu bliver der trukket materiale fra den døende, fra den stjerne, fra den almindelige stjerne, over mod det sorte hul. Materialet falder ikke direkte ned i det sorte hul, men lægger sig som en roterende skive rundt om hullet, der bliver meget, meget varm. Så varm, at den udsender røntgenstråling. Og den røntgenstråling kan man opfatte. Så man har altså set et stjernepar, hvor man ikke kan se den ene stjerne, den er usynlig, men den er så tung, at den burde være synlig, og området omkring den her usynlige stjerne udsender røntgenstråling. Og det forklares altså bedst med, at der findes et sort hul. Det har vist sig, at i midten af de fleste galakser, måske endda alle galakser, ligger der et sort hul. Ikke bare et, der er få gange tungere end vores stjerne solen, men meget tungere. Årets Nobelpris i fysik blev blandt andet givet til de forskere, som har opdaget, at der i midten af Mælkevejen ligger et sort hul, der er ca. 3-4 millioner gange tungere end vores stjernesol. Det er blevet opdaget ved, at man har fulgt stjerner, der kredser rundt om det sorte hul. Og det understreger igen pointen, at sorte huller har ikke en tyngdekraft, der er stærkere end alle mulige andre objekter. De er bare meget mindre end objekter, der normalt er så tunge, så derfor kan man sagtens være i kredsløb om et sort hul. Hvis solen lige nu bliver til et sort hul, og bare roligt, det kan den ikke, det er den ikke tung nok til. Men hvis vi leger tankeeksperimenter og siger, at solen bliver til et sort hul, ja, så vil lyset gå ud her på jorden efter 8,3 minutter, men planeterne vil fortsætte fuldstændig uforandret i deres baner rundt om solen. Det er fordi, hvis man kommer tæt på et sort hul, så mærker man en meget stærk forskel i tyngdekraft, det der hedder tidevandskræfter, og det giver den effekt, som vi kalder for spaghettificering. Altså at objekter simpelthen bliver trukket ud som spaghetti og flåede stykker, inden de så falder ind i det sorte hul. Det her er en stor galakse, der hedder Messier 87. Den ligger i nærtliggende samling af galakser, der hedder Virgohoben, ca. 55 millioner lysår fra jorden og fra solsystemet. Den her galakse indeholder et supertungt sort hul, der er flere milliarder gange tungere end solen.
Og det her sorte hul er interessant, fordi det er blevet observeret med det, man kalder for Event Horizon Telescope. Det er ikke bare et teleskop, men en kombination af flere teleskoper, hvor man kombinerer signalerne fra teleskoperne, som I kan se er placeret rundt omkring på jorden. Og så på den måde har man et teleskop, som kan se lige så mange detaljer, som hvis vi havde et teleskop, der var på størrelse med vores planet. Et af teleskoperne, det er det her teleskop, jeg talte om før, der står oppe på grænsen til Peru i Chile, på Carnotaurhøjsletten, ALMA, som det hedder, Atacama Large Millimeter Submillimeter Array. Det her teleskop har så sammen med de andre teleskoper leveret os det første direkte billede, ikke af et sort hul, men man kan sige skyggen af et sort hul. Den her orange ring, vi ser, det er netop den her sky eller skive af varm gas, der ligger rundt omkring det sorte hul. Og altså første gang, man direkte er kommet så tæt på et sort hul. Informationer og målinger, som blev offentliggjort i 2019, altså sidste år. Der er planer om at udvikle og udbygge det her Event Horizon Telescope, blandt andet med det teleskop, vi ser på billedet her. Det står lige nu oppe på Thule Air Base, og det hedder Greenland Telescope. Det er et testteleskop, der oprindeligt blev bygget som et forstudie til ALMA-teleskopet, men det er planen at få det her teleskop flyttet ind, så det kommer til at stå inde på Summit, altså inde midt på indlandsisen, hvor forholdene vil være rigtig optimale til at studere universet. Når Greenland Telescope kommer med, her kan vi se det stadigvæk på sin gamle placering på Thule Air Base, så vil man få et endnu bedre teleskop igen, teleskop som altså er på størrelse med hele jorden, som man fortsat vil bruge til at studere de her supertunge sorte huller, ikke kun omkring, ikke kun i fjerne galakser, men også i vores egen galakse Mælkevejen. Her ser vi en illustration af den måde, som Albert Einstein opfatter tyngdekraften på. Krumning i tid og rum, den kombination af tid og rum, vi kalder for rumtid. Det er sådan, at der hvor der er en masse, der vil rumtiden krumme, og jo større massen er, desto større mere vil det krumme. Så det her, det kunne man forestille sig, var en stjerne med dens to planeter, og vi kan se, jo tungere objektet er, desto mere krummer rumtiden. Når fysiske objekter, de accelereres, så vil de skabe bølger i rumtiden, det som vi kalder for gravitationsbølger. Her er en illustration af to sorte huller, som kredser rundt om hinanden, og de skaber altså bølger i rumtiden, som man kan forestille sig ligesom to ænder, der jagter hinanden på en skovsø, så vil der også blive dannet sådan et bølgemønster. Ved at producere de her gravitationsbølger, ja, så bliver de sorte huller, de mister energi, og så kredser de tættere og tættere og tættere på hinanden, og pludselig kan de ende med at smelte sammen til et stort sort hul. Ved den proces bliver der frigivet enorme mængder energi, der giver et gigantisk skvulp i rumtiden. Det her gravitationsbølge er forudsagt af Einsteins almene relativitetsteori, men først fra 2015 blev det muligt at lave observationer, der kunne vise, at de rent faktisk eksisterer. Tyngde- eller gravitationsbølgeobservatorier ligner ikke almindelige observatorier. I USA ligger der to observatorier, LIGO, som det hedder, Laser Interferometer Gravitational Wave Observatory, i staten Washington og i en af sydstaterne. Og de består af 2-4 km lange rør, hvor laserstråler skydes frem og tilbage. Rørene står vinkelret på hinanden, og når man kombinerer de to laserstråler, så kombineres de på en sådan måde, at under normale omstændigheder, så vil de to laserstråler, de vil udligne hinanden, så der ikke kommer noget signal ud af de her instrumenter. Hvis der derimod kommer en gravitationsmølle forbi, altså at tid og rum lige pludselig begynder at bølge, så vil længden af rørene ændre sig meget lidt, men nok til, at der kommer et signal ud. Her kan man se en teoretisk forudsigelse af, hvordan målingerne vil se ud, hvis man observerer sammensmeltningen af to sorte huller, som kredser rundt om hinanden. Og det registrerede man for første gang i september 2015, hvor man altså her kan se signalerne fra de to observatorier, øvrigt forskudt med en tid, der lige præcis passer med, at gravitationsbølgerne er rejst med lysets hastighed, hvilket Einstein også siger, gravitationen, tyngdekraften bevæger sig ligesom lyset også med lysets hastighed. Det var første gang, man direkte påviste gravitationsbølger med observationer, og det udløste allerede året efter Nobelprisen i fysik. Det viser noget om, hvor vigtig en opdagelse det var. Det er simpelthen åbnet et tredje vindue til universet. Indtil nu har vi kunnet studere de forskellige former for lys, der kommer fra universet. Og efter vi kunne sende vores teleskoper ud i rummet, har vi kunnet studere alle former for lys. Ikke bare det almindelige lys, vi kan se med øjnene, men også energirigt lys som røntgen og gammastråling. Og også fjerninfrarød stråling, som ellers også er skjult her på jordens overflade. Partikelstråling kan vi også registrere. Men gravitationsbølger har simpelthen åbnet et tredje vindue, der gør det muligt for os at lære noget mere om universet.
Det, man har set efterhånden forskellige eksempler på sammensmeltning af sådan nogle sorte huller, hvor vi får dannet forholdsvis tunge sorte huller. De sorte huller, der bliver dannet, når en tung stjerne eksploderer, vil typisk være et eller andet sted mellem 5 og 20-30 gange tungere end vores stjerne solen. Men mange af de sorte huller, man ser i midten af galakser, de er som sagt millioner eller milliarder gange tungere end vores stjerne solen. Så hvad sker der indimellem? Det har indtil nu været et stort mysterium. Og her i år registrerede man, eller i år offentliggjorde man observationer fra sidste år, som viste dannelsen af det, man kalder et sort hul i mellemklassen. Man kan se her, at man får to sorte huller, som i forvejen er meget tunge, til at smelte sammen til noget, som er næsten 150 gange tungere end solen. Det var en begivenhed, der blev observeret den 21. maj sidste år. Og det understøtter tanken om en form for hierarkisk dannelse af sorte huller, altså at små sorte huller smelter sammen og bliver til større sorte huller smelter sammen og bliver til mellemstore sorte huller, og smelter sammen og bliver til meget store, måske de her super tunge sorte huller. Så om det er hele historien eller kun en del af det, ja, det vil de fremtidige observationer afsløre, men det har vist, at det her er altså banevejen for en helt ny måde at studere og observere universet på. I fremtiden vil vi ikke nøjes med at have observatorier til gravitationsbølger på Jorden. DTU Space er involveret i et projekt, som er et europæisk projekt, som hedder Evolved LISA, som har planer om at sende et gravitationsbølgeobservatorium i kredsløb om solen. Her vil det ikke længere bare være 4 km lange rør, men her vil det være laserstråler, der skydes over en afstand på 1 million km, der vil være i stand til at studere effekten af sorte huller i fjerne galakser, og være i stand til at studere gravitationsbølger, der blev dannet helt tilbage til tidernes morgen i Big Bang. Noget, der kan være med til at bane vejen for en grundlæggende forståelse af universets fundamentale opbygning. Nu har vi været på den lange kosmiske rejse hele vejen fra Big Bang til de sorte huller og tilbage igen. Og jeg håber, at det har givet jer et billede af, at der er rigtig, rigtig meget viden, der er blevet hentet ind i de år, vi har haft, særligt i den nyere tid, hvor vi med moderne teknologi, både på jorden og i rummet, er i stand til at studere universet på en helt, helt fundamental ny måde, hvor meget af det, der tidligere mere havde karakter af filosofi, altså diskussioner om universets opståen, nu er blevet benhård videnskab med meget konkrete resultater. Så jeg vil sige tak for opmærksomheden, og så selvfølgelig være klar til at tage, hvad I måtte have af yderligere spørgsmål i den tid, vi har tilbage. Ja, vi siger tak til Michael for oplægget, men der er altså flere spørgsmål indkommet allerede, så hvis vi kan tage dem med det samme. Det gør vi. Okay. Der er en, Torben Brenø spørger, er stregteori ikke et forsøg på at inkorporere tyngdekraften med de andre kræfter? Jo, det er fuldstændig korrekt, at det man kalder superstrenge rent faktisk godt kan løse det her problem med at forene alle fire naturkræfter. Jeg er bare ikke så begejstret for at kalde det en teori, fordi sådan som jeg er opdraget, så er en teori, det er både et teoretisk grundlag, men så er det også målinger, altså empiri. Og vi har ingen empiri til at kunne be eller afkræfte, om superstrenge faktisk er en korrekt beskrivelse af verden. Så længe vi ikke kan det, og det er vi ikke i nærheden af, hverken med acceleratorer her på jorden eller andre former for observationer, så er superstrenge hypotesen. Ikke andet end det, netop en hypotese. Derudover så er superstrengene også, man kan sige, en meget, meget kompliceret teori. Teoretisk set, den kræver ikke færre end 10 dimensioner, det vil sige, der skal være yderligere 6 rumlige dimensioner ud over de 3, vi har i forvejen og tiden. Det er ikke et argument, men det er sådan, at man jo stræber efter, at teorier gerne skal være så smukke, simple og symmetriske som muligt. Det er i hvert fald den måde, vi opfatter naturen på. Det er som sagt ikke noget argument. Det væsentligste argument er, at det på nuværende tidspunkt ikke kan lade sig gøre at bekræfte, om superstrenge er en korrekt forklaring. Så derfor en hypotese mere end en teori. Tak. Så spørger Eva, kan man måle frekvensen af mørkt stof, eller har frekvens også noget med det synlige univers at gøre? Jamen det kommer an på, hvad vi taler om, når vi taler om frekvens, fordi hvis vi taler om elektromagnetisk stråling, så er frekvens og bølgelængde, det kan man sige, det er to sider af samme sag. Når vi observerer mørk stof, fordi at der ikke er nogen elektromagnetisk stråling, der er ikke noget lys, der vekselvirker med det mørke stof,
Så den eneste måde, man registrerer det på, det er ved at se, at det påvirker omgivelserne med sin tyngdekraft. Så det er sådan set den eneste indikation på, at det mørke stof det findes. Der findes forskellige kandidater til det mørke stof, og lige nu arbejder man blandt andet i CERN nede i Schweiz på at finde ud af, om en mulig forklaring på det mørke stof, det kunne være det, man kalder supersymmetri, som er en tanke om, at de partikler, vi kender i vores verden, de har supersymmetriske partnere, som er meget tunge. Det er bare det, at den masse, man bestemte for nylig, da man opdagede den såkaldte Higgs-partikel, at den understøtter ikke rigtig den her tanke om supersymmetri, men der arbejdes på at knække nøden fra flere sider, både ved at kigge på universet, men også ved at lave forsøg med høje energi og partikelfysik. Tak. Ole Kvist spørger, er der grænse for, hvor meget universet kan udvide sig? Hvad er der på den anden side af universet? Og hvad vil der ske, hvis udvidelsen møder en mur? Som udgangspunkt, så kan man sige, at der er ikke nogen grænse. Universet er uendeligt stort, og det har det været lige siden det blev dannet. Universet er ikke blevet mere eller mindre uendeligt siden Big Bang. Det er bare blevet strakt i alle retninger. Så som udgangspunkt, så er der ikke nogen grænse til universet, og det er nok en af de vanskeligste ting at acceptere, fordi vi mennesker, vi har meget, meget svært ved at forholde os til uendeligheder, i hvert fald uendeligheder i rum. Vi kan lidt bedre forholde os til uendelighed i tid, fordi vi har også et andet ord for det, nemlig at noget er evigt, og vi har alle sammen oplevet et foredrag eller en familiefest, der varede evigt, så på den måde, så er det lidt nemmere at fordøje, men vi har meget, meget svært ved at forholde os til uendelighed i rum, men det er det, vores målinger fortæller os på nuværende tidspunkt, det er, at universet er uendeligt stort og har været det lige siden det blev dannet i Big Bang. Yes. Tak, og lige det sidste spørgsmål, vi kan vist ikke nå flere. Jesper Schunk spørger, det anslås, at vores solsystem rummer mere end 100.000 småplaneter eller meteorider. Hvor stor er sandsynligheden for, at jorden rammes af en af dem, som bringer den ud af kurs, og dermed udelukker enhver form for kommende liv på jorden? Altså sandsynligheden for, at jorden bliver ramt, den er 100%. Jorden bliver ramt hele tiden. Jorden bliver omkring ca. 50-100 ton tungere hver døgn på grund af materiale, der kommer ud fra rummet. Det meste af det kommer dog som bittesmå støvkorn, som ikke har nogen effekt. Og der er intet, der kan ramme os i solsystemet, der er stort nok til på nogen måde at slå jorden ud af kurs. Men det er klart, bliver jorden ramt af et objekt på samme størrelse som det, der lavede et nedslag for omkring 66 millioner år siden, som er omkring 10 kilometer stort, så vil det have fatale konsekvenser for livet her på jorden. Men planeten jorden vil være fuldstændig ligeglad. Det er også derfor, at man jo gør så store bestræbelser på at identificere, følge og observere større asteroider, som kan komme på kollisionskurs med jorden. Vi kender en del af dem. Vi kender omkring godt og vel 2.000 af de her såkaldt potentielt farlige asteroider, som er større end 150 meter, og som kan komme tæt på jorden. Og på et tidspunkt vil vi selvfølgelig også kunne være klar til, at det imødegår sådan en trussel, hvis den skulle opstå. Men der er intet, der kan slå jorden ud af kurs, så på den måde skal vi i hvert fald nok overleve. Tak for det. Og så vil jeg give ord til formanden, fordi vi når ikke mere i dag. Jeg er helt forpustet, Michael. Tusind tak for et meget levende foredrag, et meget spændende foredrag, og med din store, enorme viden. Og de der talstørrelser, du indimellem nævnte, man tænker, hold da op, hvor ved du dog meget. Tusind tak for det. Også tak til de fine spørgsmål, som jo også blev godt besvaret. Altså, det var en stor fornøjelse at opleve det hele. Jeg er helt lammet over det. Det var dejligt. Tak til dig, Edel, fordi du formidlede kontakten til Michael, og tak fordi du styrede os igennem. Og jeg kan sige, at jeg er ikke den eneste, der synes, det er rosende. Der er allerede kommet ros på chatten. Så, Michael, tusind tak for i dag. Det var flot. Det gik jo godt. Hold kæft, det gik godt.
Derfor kalder man også det.